til den anden dag på årets DSQ-festival. Årets festival, det er jo den her rejse fra det sådan videnskabelige og målbare til det åndelige og magiske i morgen, håber vi da. Og i aften, der har vi fået renset alle disse videnskabsfolk og deres instrumenter ud. Alle kan nyde koncerten, der er ikke nogen spørgeskema eller noget som helst. Og vi skal prøve sammen med en danser og en jonglør at friste os fri af naturlovene, kunne man sige. Det første punkt på programmet, det er en dansesuite. Dansesuiten, det er en af de ældste musikalske former. I hundredvis af år, der var det den mest populære musikalske form, indtil sonatesatsformen kom og stod den til side. Grundlæggende er det bare en samling af danse. Og vi har taget den her gamle form, 7 dansesatser, og så har vi fyldt nyt vin på flasken. Vi har så lavet en opdateret version af den her dansesuite. Så har vi så inviteret en danser, Marie Gro Eide, til at danse det, og hun har sammen med koreografen Georgia Kapodistria lavet en koreografi. Det er så lidt benspænd, at rigtig mange af de her dansesatser, de er umulige at danse til. Nogle af dem er meget langsomme, og nogle af dem er i tilfældet med de her John Adams-satser, de er simpelthen skrevet til at være umulige at danse til. Så det har ikke været den nemmeste koreografi at lave for Georgia og Marie. Før vi går til det, så skal jeg sige, at vi har hørt lidt mukken i krogene om, at der ikke er noget alkohol til salg. Det er ikke vores skyld, det er fordi, der ikke er blevet bevilget en lejlighedsbevilling til Musikhuset fra Københavns Kommune, og vi må desværre ikke bryde loven i Danmark, så vi må altså klare den her festival uden at drikke alkohol de her 2 timer. I kan gå ud bagefter og drikke jer fulde på en bodega. Efter den her dansesuite, der er der pause, og efter pausen, der skal vi så høre Stockholm Syndrome, sammen med en jongleur, som ikke er kommet i programmet. Han hedder Jay Gilligan, og han er en af verdens førende jonglører og objektmanipulatorer. Og så har man set det med på DSQ Festival. Men jeg vil gå ud og hente min bratsch og min kvartet og min danser, og byde jer velkommen til den anden aften på årets DSQ Festival. God fornøjelse. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ansigter på scenen her i anden afdeling. Dog har dette ensemble aldrig været på vores festival, Stockholm Syndrome Ensemble. Og vi glæder os helt vildt til at se, hvad de har fundet på med deres program, som de kalder for Perpetuum Mobile. Og de kommer selv til at sige et par ord om det. Så jeg vil bare gerne bede jer om at give en varm hånd til Marlin og Hannes og Rick og Simon Klaver og så til jongløren Jay. This time not through dance, but
different kinds of motion. Sometimes the stillness of motion, sometimes the shape of motion, and sometimes the constancy of motion in the form of perpetuum mobile. Thank you.
Thank you.
Thank you.